Goddag og velkommen til Future Soldier. I dag skal vi kigge på vores Capsule Rucksack. Capsule Rucksacken her er så lille, at den kan passe i en udrustningstaske uden problemer. Og når du nu har behov for at anvende den, hvis du er på patrulje, har fundet bevismateriale eller andet, eller hvis du skal på patrulje, og du skal have noget med, som du skal have med hjem igen, så kan du anvende Capsule Rucksacken. Capsule Rucksacken er i bund og grund en sammenklappelig rygsæk, som man i løbet af utrolig kort tid kan gøre til en stor rygsæk, således med enkelte bærestropper. Der er en lille lomme her øverst til småting, og ellers en stor hovedlomme her, hvor man uden problemer kan smide sine magasiner, eller hvad man nu måtte have behov for, ned i. Capsule rygsæk fra Future Soldier.